Sæsonerne er slut for efteråret. De yngste akademimandskaber, en kort status på dem, i? Ganske fornuftigt. Vi, øh, vi har meget fokus på, at øh, vi skal udvikle vores spillere, og øh, det gør vi selvfølgelig gennem vores træning, men det gør vi selvfølgelig også gennem kampene. Alt i alt der har både U12 og U13 klaret sig rigtig fint. De har vundet deres, deres rækker, og øh, de er inde i rigtig gode gænge i forhold til, til den udvikling, vi gerne vil se dem. U14 har som noget nyt været i Øst-rækken og har fået lidt mere modstand, end de har været vant til sluttet som nummer 5 u af 6 hold, men det har været nogle sindssygt gode lærerige kampe, de har haft. U-15'erne har haft en øh, vanskelig start, men øh, kom godt efter det og har sluttet af med fem sejre i træk og ligger pt. Øh, nummer 4 øh, i et meget, meget tæt, en meget, meget tæt række. Så øh, vi håber på, at de kan forbedre sig, det ved vi, de gør, men at de kan forbedre sig i løbet af, af foråret. U17 har været lidt op og ned og øh, ligger P.T. nummer 7, men også i en forholdsvis tæt række, og der er ikke så langt op til fjerdepladsen. Der er kun to point, og når vi nærmer os U17 og 19 så kigger vi selvfølgelig også på, om de også præsterer, når de, øh, når de spiller kampe. Og der, øh, der har vi store forventninger om, at, øh, at foråret det bliver bedre end efteråret. U19 de har gjort øh, over al forventning. De har vundet 10 kampe, spillet en uge og gjort og tabt en enkelt. Så øh, det har været helt suverænt, det de har leveret, og vi håber jo på, at øh, foråret vi øh, foråret at de kan øh, leve op til, til samme øh, niveau, som de har gjort her i efteråret, hvor de øh, er minimum tre øh, point for foran nummer to, øh, når vi øh, når vi øh, ser at de andre kampe er afsluttet her den 14. december. u 15 er jo en national række i år for første gang. Hvad giver det os som klub i forhold til udviklingen af spillerne? Men der er ingen tvivl om, at øh, der er væsentlig forskel på at øh, have spillet mod de samme øh, hold, som man normalt gør fra u12 af og så helt op til øh, u15, som man har gjort tidligere. I og med at det er blevet en national række, jamen, så kommer vi hele landet rundt, og det er sindssygt godt for vores øh, unge mennesker, at de øh, spiller mod forskellige hold, øh, og vi også ser hvordan niveauet er over på Østsiden. Så i forhold til tidligere så er det rigtig godt, at, øh, at de nu kommer ind i en øh, national række. Hvad har været den største øh, positive overraskelse for dig? Ah, men der er ingen tvivl om, at øh, u har gjort øh, over alle forventninger. Altså, vi vidste godt, at vi havde et rigtig, rigtig godt hold, men øh, de har spillet 12 kampe og øh, lukket øh, fem mål ind. Så øh, det er unikt, det de har gjort. Øh, hvis vi skal være lidt kritiske, så kan man jo sige, at øh, de sidste to kampe, der fik vi ikke nogen sejre, og det skal de jo rette op på. Og for at gøre det meget, meget simpelt, sandsynligvis også for simpelt, så en karakter på det her efterår. Oh, men det, jeg synes, det kommer jo an på, hvordan vi ser det. Jeg synes overordnet set, der har det været øh, måske et syvtal med en pil opad.